Jeg hedder Gitte, det er mig, der står bag nede i ovnen hos Bagenørten. Dejligt, du kigger med her. I dag der har jeg taget sådan en lille bøtte med til dig. Det er faktisk en bøtte med vaniljeskyer. Jeg er rigtig glad for at bruge skyer, når jeg bager. Jeg putter det både i selve dejen til kager og i boller og brød. Men ellers så er det jo også rigtig godt at spise i stedet som tilbehør til kager i stedet for flødeskum for eksempel. Det smarte det er jo, at det er ikke helt så kalorieholdigt som flødeskum er, og alligevel så smager det super godt, når det er tilsat den her vaniljesmag. Du kan jo selvfølgelig sagtens bruge andre slags skyr. Du kan for eksempel købe en almindelig skyr, og så tilsætte vaniljesukker, jordbærsmag, hindbærsmag eller hvad du nu foretrækker. Men hop ind på nogetjavn.dk og find en masse gode opskrifter, hvor du kan få brugt skyr. God fornøjelse!